Ja, jeg skal springe højere. Ej, jeg skal lige prøve at springe højere. Det gør det, vi kan gøre det. Klar det. Det er ikke så slemt. Nå, højere op. Nej, så... Du skal bare lande sådan. Tag på den hånd. Okay. Og så damer. Ja, gør det, Marco. Gør det, Ranke. Okay, man burde sikkert springe det samlede ben. Kan vi lige prøve at flytte den der først, så jeg lige kan se, hvor jeg er? Den der. Vi lige flytter, ja. Han gør det kraft. Fuck, den slår sig nu. Hold da kæft, mand. Det gør jeg så ikke. Hvad er der på? Peter, rullet fald. Jeg gør det ikke. Jeg gør det ikke. Jeg var så tæt på i forvejen. Det gør du ikke. Det ser godt ud, mand. Det er hårdt, du slår dig, Marco. Det ser godt ud, mand. Altså, der er med langt, mand. Det kan jeg ikke, det ved det. Nej, det er farligt. Nej, nej. Jeg griber dig. Ja, jeg kan ikke. Vi er næsten nødt til Hvis vi ligger på udhold, Marco, så gider jeg sgu noget fat. Ja, det tror jeg også. Ned i jorden. Nå, du da ikke. Kæft, man, du skulle udlægge ryg for fanden. Fuck, det er svært at få sig selv til det, mand. Du skulle damer med det. Ja, så ser jeg dem på YouTube. Lisbeth er herinde. Hun lægger alt ind på YouTube. Det har jeg fundet ud af. Jeg tror, det er nemt næste. Det er meget svært, mand. Ja, Hvad siger du? næste. Nej, det er ikke farligt, fanden. Jeg har mig på derfor. Jeg vil ikke sige. Der står Psycho Boy på din trøje. Ja, mand. Ja, men for helvede, bror. Prøv at komme herop og stå. Ja. Det gider jeg ikke. Lav en salto, bare. Du skal springe på hovedet først. Okay. Nej! Det tror jeg er det mega bra, mand. Peter, han slår os. Kan du kaste den på? Jeg er ikke så lang. Du kan flyve, Peter. Men det er forskel. Jamen, det er helt vildt svært at få sig selv til det. Fordi jeg hopper. Mand. Det faldt sammen. Ej. Det er fordi, der er brugt tøse og gaffe. Prøv op, Peter. Ej, det ser lidt langt ud, mand. Ikke spring så langt. Det var for min parkour til det sammen med Johnny. Ja. Så ikke at filme, vel? Jo da. Ja, det bliver jeg nødt til at hoppe. Vi bliver nødt til at have en afslutning på den her film. Ja, Peter, du er nødt til at slå dig. Du stopper ikke før der er en, der slår sig. Bare gå op og hoppe der øverst. Eller bare tage den helt op fra. Ja. Ja, der er. Der er en af der slår, jeg Lisbeth, har du det godt med, at han skal lide det der? Hvad fanden, vi skal på skades nu? Ej, hvis I ikke kan det godt, så må vi bare klippe ind i filmen. Ja, så det vil vi bare. Jeg har bare lige klippet mange gange. Det er fedt nok at indrømme, at det er for farligt. Ja, det er sejt at sige nej. Det er faktisk sejt at sige nej. Nej. Nej, vi skal huske på, at Bak har øvet sig. Nej, han er ikke øvet sig. Ej, flyt den lige helt, den der, for han ramler ud i den. Nå ja.
Vi lægger sådan en beskyttelse. Sådan en beskyttelse hernede. Kan vi have en beskyttelse? Ja, nu er det. Nej, det er ud. Det er det, der er så fedt. Mine fødder. Må vi ikke lige få et samlet billede af de seje? Jeg var ikke så træt, Jeg synes, det er så vigtigt. Hej, Peter. Tager du billede? Nej.